Hey, det er Mikkel Iversen. Så er det tid til bootcamp i Solrød den 13. oktober 2024. Bootcampen er både for røde bælter og for sorte bælter. Så hvad foregår der på en bootcamp? På en bootcamp, der mødes vi. Vi sætter os ned, vi snakker sammen. Og så kommer I med jeres ting, med dine ting, om hvad du gerne vil blive bedre til. Så måske er det en sekvens i noget taiko og en pomse, måske er det et spark, måske er det en vending, måske er det noget blokeringsværk, måske er det noget handbåndkilligi, sæbåndkilligi. Hvad du har brug for. Så enten noget, du gerne vil blive bedre til, eller noget, du gerne vil have inspiration til, så dine teknikker bliver endnu bedre. Det bliver afholdt i Solrød. Der er maksimum plads til 20 personer. Jeg har prøvet at prøve af med mere end 20, og det duer ikke. Kvaliteten falder simpelthen for meget, så der er et maksimum på 20 deltagere. Solrådet bliver altid hurtigt fyldt op, så hvis du gerne vil være med, så det du skal gøre, det er, at du skal kigge ind i din kalender, sige, den 13. oktober, det er en søndag, står der noget i den, det gør der ikke, så går du bare ind og tilmelder dig. Så er du sikker på at få en plads. Jeg håber, at vi ses. Vi snakkes. Hej.